Åbenhed er, at er noget, man er født med, og det indebærer, at man har svært ved at høre lydene inde i ordene. Og det lyder måske ikke så voldsomt, men det betyder enormt meget, fordi vores skriftsprog jo er bygget op på, at M siger U, og U siger U, og det skal man kunne høre, kunne skelne det fra hinanden, og man skal kunne sætte det sammen, og det skal man kunne gøre rigtig, rigtig hurtigt, for at få en god og effektiv læsning. Det er en del af læsning. Den næste del af læsning, det er at kunne forstå det, man læser. Men den her afkodning og omkodning af lyde og bogstaver, det har man meget svært ved, når man er ordblind. Og det kan man have svært ved mange grader. Nogle så meget, så de næsten ikke kan stave eller læse deres eget navn. Og andre, sådan så de måske slås lidt med nogle kommaer og skriftlig formulering. Så spændet er stort, men det handler om at have svært ved at høre og arbejde med de her lyde. Men hvornår bliver det typisk opdaget? Det er meget forskelligt, desværre. Man kan opdage risikofaktorer allerede omkring 5-6-7 års alderen. Hvis man bruger noget følsomt testmateriale, fordi der findes faktisk en ret ny test, som hedder ordblinde risikotesten, der arbejder med hvad hedder det, forudsætninger for at lære at læse i virkeligheden. Så der kan man allerede holde øje med det. Og der er nogen, der bliver fanget der, og også især, fordi vi ved, det er meget arveligt. Så hvis forældrene er opmærksomme og siger til skolen, vi ikke nok være særlig opmærksomme på mit barn her, så kan man allerede gøre noget der. Så findes der en mere officiel test, som man bruger fra 3. klasse og op til i dag. Men hvorvidt folk bliver fanget i 0., 1., 3. eller er vanvittigt forskelligt. Vi får folk ind ad døren, som er 20 eller 35 eller 55 eller 60 år, som aldrig nogensinde er blevet testet og ikke anede, de var ordblinde. Men jo godt selv har vidst, at de havde problemer. Vi får også nogle ind ad døren, der er 16, 17 år, som heller ikke er blevet testet nogensinde. Og så får vi også nogle ind ad døren, som er blevet testet, som jeg har vidst hele mit liv, jeg var ordblind. Det har jeg da styr på og sådan noget. Kan jeg få noget hjælp, nu jeg er kommet op til jer? Ja, det kan du godt. Magnus, hvornår fandt du ud af, at du er ordblind? 3. klasse. Der blev jeg testet første gang. Så blev jeg testet igen i 7. klasse, der skiftede skole. Så blev jeg testet igen i 9. klasse, der gik på efterskole. Og så blev jeg testet igen, da jeg startede her for 2 år siden. Men hvad blev der gjort ved det i folkeskolen? Ikke noget dengang. Jeg fik noget ekstra undervisning, som faktisk bare var, at jeg skulle læse flere bøger. Det var ikke rigtig noget for mig, fordi jeg havde da læst dengang. Så. Men på hvilken måde har du oplevet, at hvad har du haft svært ved? Stavning. Jeg er virkelig, virkelig elendig til at stave til ting. Jeg prøver bare at stave alting, som man siger det, eller som det lyder. Og hvis det ikke er rigtigt, så har jeg ikke det, hvordan det skal staves. Selvfølgelig så lærer man nogle ting efterhånden, så man ved, hvordan tingene skal staves, fordi man bare har gjort det så meget. Men for det meste, så kan jeg ikke stave til så mange ting. Hvordan er det så at gå i 10. klasse her på VUC? Altså jeg tænkte, hvis det ikke er fordi, at alle de der ordbord, vi havde de der ekstra ting og sådan noget, ville det nok være ret svært. Men selvfølgelig, vi har programmer til at hjælpe os, og man kan altid prøve at spørge om hjælp eller tænde en ordbog, hvis det er altså fra nettet, ikke? Så det hjælper meget. Men de der hjælpemidler, som du har nu, hvad, kan du give et eksempel på, hvad der hjælper dig? Jeg bruger et ordforslag, så når jeg begynder at skrive ordet, så har jeg sådan en liste ude siden, der foreslår, hvad ordet kunne være. Og så kan du også nogle gange for eksempel fra midten af ordet, eller slutningen af ordet i stedet for. Så der er flere muligheder for, at du ser rigtigt, og det virker så selv altid for mig. Hvordan er det så at gå i 10. klasse her? Jeg er meget tilfreds, jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide folkene og stederne og bygningerne. Det ligger okay i byen, synes jeg. Har du mødt en anden forståelse i forhold til det at være ordblind, end du oplevede i folkeskolen? Ja, fordi i folkeskolen der virkede de mere ligeglade på en eller anden måde med det i forhold til her. Eller bare nu måske, jeg ved ikke, om det bare ændrer sig, men ja. Men har du selv sådan et mål med 10. klasse? Hvad skal du bruge det til? Jeg har godt tænkt mig at bestå mine prøver. Jeg har godt tænkt mig at blive pædagog. Og så til det skal jeg selvfølgelig bruge min 10. klasse for at komme videre. Hvad for nogle fag kan du bedst lide her i 10. klasse? Engelsk. Jeg har altid godt kunne lide engelsk. Jeg kunne ikke rigtig noget i folkeskolen, fordi jeg lærte det ikke, fordi jeg pjekkede for meget. Så jeg lærte det sådan, med at spille computer og sådan noget selv. Men jeg har altid min yndlingsfag alligevel. Men har du fået en ny motivation ved, at der er blevet gjort noget ved din ordblindhed? Ja, det er selvfølgelig. Man har også lyst til at gøre det bedre, og så man kan mærke, at andre har lyst til at hjælpe en, for man har også lyst til at gøre en større indsats.
Kan du anbefale andre at gå? Selvfølgelig. Jeg vil helt klart anbefale andre at gå her, specielt hvis de overbliver dem.